Goddag, vi står nu foran Fisketorvet, og vi skal nu ind og se, hvordan et lysshow med nogle sensorer påvirker folk, hvordan de reagerer. Så hvis du følger med, så lad os gå ind og kigge, hvordan det ser ud. Og det er en helt almindelig fredag eftermiddag. Folk er sikkert stresset. Eller de vil måske bare gerne hjem. Men det finder vi i hvert fald ud af. Men vi skal i hvert fald se, hvordan lysshowet påvirker folk. Lad os gå ind og kigge på det. Som I kan se her, så har vi nogle blade her. Så skal vi prøve at kigge, hvordan det ser ud, når jeg går på det. Hvad der sker. Det bevæger sig simpelthen. Det er ligesom, det er som om bladene de bevæger sig væk fra mig, så snart jeg træder på det. Men sensoren, hvor kommer den fra? Den kommer deroppe fra, hvis vi følger med heroppe. Det er en sensor, der følger efter, hvor du bevæger dig hen på selve lyset. Lad os prøve at hive fat på folk og spørge om deres reagering på det her. Kan jeg spørge dig om noget? Hvad synes du om det her lysshow, der er dukket op? Så du kan se, at det er en masse blade med nogle sensorer. Lige snart du går over det, så bevæger bladene sig. Hvad synes du om det? Det var jo første gang, jeg så det. Er det første gang? Nej. Første gang, jeg så det, der blev jeg meget overrasket. Jeg fik et chok. Jeg troede, hvad sker der? Sådan. Ja, man tror først, det er billedet, men faktisk det er jo, kan man sige, det er jo sensor jo. Du kan se, hvis du bevæger bladene rykker, så lige snart du bevæger det ind over bladene. Ja, præcis. Synes du, det er en god idé at opfundet, synes du? Ja, det er meget sjovt faktisk. De små børn kan underholde sig med det i hvert fald. Præcis. Det er det vigtigste jo. Ja, præcis. Nå, vi må tage fat i nogle flere folk og finde ud af, hvad du synes om det her lysshow. Er det sjovt? Hun er genert. Hvad synes I om det nye lysshow, der er dukket op her? Det er et lysshow med noget sensor, hvor så snart du går over det, så bevæger bladene sig. Det er meget sødt. Har du set det før? Nej, det har jeg sgu ikke. Det er først nu, du ser det? Ja. Jeg så ikke lige, at det bevægede sig sådan, når man rørte ved det. Jeg synes, det er meget nyskabende, nytænkende. Det er jo meget godt for de små børn, så lige kan underholde sig jo. Ja. Kan vi spørge om noget? Hvad synes I om den her idé med det her lysshow? Det er en meget god idé. Det er meget skægt. Kan jeg spørge, hvad synes du om den her idé om det her lysshow med den her fodboldbane? For børnene, så er det jo rigtig godt. Der er også andet end fodbold, du kan se her. Så er det blade. Vi prøver at spørge at hente nogle dage mere. Hej, kan jeg spørge dem om noget? Nej. Kan jeg spørge dem om noget? Nej, det er travlt. Alle har bare travlt. Vi må prøve at tage fat i nogle flere folk, vi kan interviewe, fordi de skal sige deres mening. Vi skal høre deres mening om det her lysshow. Det skal vi. Hej, kan jeg spørge om noget? Kan I se det her lysshow foran jer her? Du kan også se, det ikke er et almindeligt lysshow, det er med nogle sensorer. Bevæger sig efter, ligesom der går på det. Hvad synes du om ideen? Ja, jeg synes, det er meget fedt. Det ser meget fedt ud. Det skulle bare have været lidt tydeligere, tror jeg. Lidt tydeligere? Ja. Nå, på grund af måske belysningen, der er her lige nu. Ja. Jamen, ja, det tror jeg også. Hej Pia, kan jeg spørge om noget? Ja, kom herover. Skal I være generte? Kan jeg spørge om jeres vurdering, hvad I synes om det her lysshow her? Det er også med sensor. Så kan I se, det bevæger sig lige snart man går over det. Hvad synes I om det? Det er ret sejt. Ja. Ej, vil lige prøve. Det er rimelig cool. Hvad? Meget fedt at underholde sig med sådan noget, hva'? Ja. Ej, hvor er det nice. Her kunne man godt stå i flere timer. Ja, det kan jeg. Jeg kommer sådan en ring. Der er også fodbold faktisk, hvis I kigger her. Kan I spille bold? Der er vist nogen, som godt kan underholde sig lidt. Kan jeg høre, hvad synes du om den her idé her? Med lysshow med sensorer der hele? Jeg synes, det er meget sjovt. Jeg ved ikke, hvordan det virker.
Om det er der styrer bolden, eller hvad det styrer? Jeg styrer ikke bolden. Det gør du selv med nogle sensorer. Ja, men jeg synes ikke, den reagerer så godt altid, så... Men... ja, nu skulle den gerne røre den vej, jo. Det er rigtigt nok. Hvad synes du om ideen ellers? Det synes jeg er fedt. Altså, jeg har også læst lidt om, at Wii har jo også overvejet lidt med kameraer overalt i huset. Ja. At der skulle komme en ny udgave med 6 kameraer i hvert hjørne, så man kunne se, hvordan man lavede med hele kroppen, i stedet for kun med armene. Og det synes jeg lyder spændende i hvert fald. Især efter Wii er kommet frem, der er jeg meget glad for sådan nogle lidt mere sportslige computerspil, i stedet for det, hvor du bare sidder ned i sofaen. Ja, så man er lidt aktiv, kan man sige. Ja, helt sikkert. Det er også lidt sjovt, man kan leve sig mere ind i det, i stedet for at sidde og trykke skyd med tomfingeren, så skyd med foden, ikke? Hvad synes du om det her lysshow? Hvad synes du om ideen? Det er et meget sjovt påfund. Det er meget fedt at underholde sig på den måde, ikke? Jo, det er meget sjovt. Det skifter også noget med nogle blade, hvor den følger sensorer, Men det her det er sgu meget smart lige til alle fodbolddrengene, kan man sige. Ja, og børnene, de synes det sikkert også, det er meget sjovt lige at give den en lille spark. Spiller du selv fodbold? Ikke så meget. Det er mere boksning, så... Boksning? En anden side af sagen. Hvad synes du om det her? Det er rigtig sejt. Det er rigtig sjovt. Ja. Gå på dem. Har I ikke set noget lignende før? Nej, ikke rigtigt. Jeg kan se, at de har en fodboldkamp herovre. Kan I fortælle lidt om det her koncept med det lysshow med sensor? Hvad synes du om ideen? Hvad synes du om ideen her? Jeg får sved på panden i hvert fald. Jeg synes, det er et rimelig fedt koncept. Det er ikke noget, man er vant til at se. Det er det sgu ikke. Overhovedet. Man kan sige, at det er sgu rimelig godt at bruge, eller have til de små børn kan underholde sig, kan man sige. Ja, selvfølgelig, når de ældre der, de er i gang med at shoppe deres groceries, eller hvad det er, så synes jeg sgu det er meget fedt. Så har børnene noget at underholde sig selv med. Det eneste, man kunne se, det er kun små børn, der spiller, fordi der er mange, der ikke lægger mærke til det. Hvordan tror du, det kan være? Jamen, jeg ved det ikke rigtigt. Jo, det er nok, fordi de ældre de er mere fokuseret på, hvad det er, de skal købe og så videre. Men fodbold, der har altid været en nationalsport for Danmark, så jeg kan ikke rigtig forstå, hvorfor de ældre ikke også springer på. Jo, hvis der har været en flok sådan nogle drenge, altså drengerøver, kan man sige, ikke? Op i alderen og så videre. Vi har set det her, så det sikkert stået her i flere timer, så jeg synes det er en meget fedt koncept. Helt klart. Mange tak for det. Det var så let. Så med det her lys. Jamen, jeg synes, det er rigtig, rigtig, rigtig godt. Det giver en helt anden underholdning herinde i det her storcenter. Ja. Jeg synes simpelthen det samme. Jeg synes simpelthen det samme. Det er en god underholdning. Ja, det er præcis. Det er både for ældre og små børn. Ja, men så kommer man ikke kun for at shoppe, vel? Så kommer man også ligesom for at... Jeg kommer lige for at få lidt motion og sådan indendørs motion, når det er vinter, er det koldt. Ja, og så er det en helt anden form for fitness, ikke? Du får brugt din krop på en helt anden måde. Det er godt her, for man skal også være aktiv her med det her lysshow her. Ja, lige præcis. Og så kommer man også til at bruge sine øjne lidt. Fordi der er jo rimelig meget lys herinde i det her rum her. Og så når man skal spille her, så skal man også have øjnene med. Ja, så er vi blevet færdige med at interviewe folk for at høre om deres vurdering om det her lysshow med sensor. Og vi har fået en hel masse forskellige ting at vide. Så følg med næste gang. Hej hej.